fundet 3 forskellige måder, medierne påvirker unge på. Her ser du Gitte på 14 år. Som du kan se, har hun rigtig mange Facebook-venner. Men Gitte bruger ikke kun Facebook. Hun bruger nemlig hele internettet, hvor hun møder rigtig mange sjove og spændende mennesker og lærer en masse nye ting. Det er rigtig godt. Gitte bruger internettet fuldstændig som alle andre også burde. Men Gitte er ikke kun god på internettet. Gitte er nemlig også god socialt, hvor hun har en hel masse venner, hun hygger, griner og har det sjovt sammen med. Og det er jo ligesom det skal være, for man skal nemlig ikke kun være god på internettet. Her er Sille på 14 år. Som du nok kan forestille dig, så elsker Sille Facebook af hele sit hjerte. Men ikke bare Facebook. Faktisk så er den cirka alle sociale medier, du overhovedet kan komme til at tænke på. Sille skriver med folk fra hele verden. Men problemet med Sille er, at hun ikke har noget liv socialt. Hun snakker ikke med nogen, og det eneste hun faktisk laver, når hun er sammen med andre, det er at spille Tetris. Og det er måske også meget okay, hvis du vil være god til matematik. Her er Bjørn. Han kan ikke finde ud af at bruge internettet, som han skal. Og han kan heller ikke finde ud af at være sammen med folk socialt. Det eneste, han finder på internettet, er om død og selvmordsbomber. Og det er ikke særlig godt.